Middelalder. Hvornår? Navnet middelalder er opfundet i renæssancen og bygger på en idé om middelalderen som en mørk periode mellem oldtiden og renæssancen, hvor Europa stod stille. Senere historikere har nuanceret synet på perioden. Middelalderen begyndte i Europa fra Romerrigets fald i 476 efter Kristi, og middelalderen startede dog først i Danmark i 1066. I mellemtiden var der vikingetid i Danmark. Det var først omkring år 1400, at middelalderen sluttede. Alternativt er reformationen, som startede i 1517 og i Danmark i 1536. Middelalderen er præget af et stærkt fælles europæisk kultur med kristendommen i centrum. På den anden side etableres den oprindelige del af Europa i kongeriger i meget grove træk som grænser, som vi kender dem i dag i løbet af middelalderen. Vi vil komme ind på følgende: den katolske kirke, universiteterne, feudalismen, korstogene og den sorte pest. I middelalderen var man meget religiøs. Det kristne Europa var stedet, hvor klosteret befandt sig. Som beboer i et kloster havde man mange opgaver, som f.eks. at bede og arbejde. Arbejdet opfattede man som mange gøremål. Bogfremstilling, undervisning, sygepleje og lægekunst. Vores verden har altid haft syge, svage og hjælpeløse. Mennesket har altid rækt hånden ud og kommet de syge i møde. I middelalderen befandt de syge sig i klosterne, hvor de fik hjælp og omsorg. Sundhedsplejen blev således på et tidspunkt organiseret i klosterne. Derved blev klosterne til hospitaler. De syge og svage i middelalderen var et billede af Kristus selv, hvilket også er omskrevet i Matthæus evangeliet. Ikke i alle byer var læger lige dygtige. Derfor var helbredsmetoder tilknyttet forbøn og gudstjenester. Da man antog, at sygdom var Guds vilje og dermed krævede en helbredelse også Guds viljes medvirken. Men munke og nonner lod ikke altid Guds vilje, når de skulle kurere sygdomme. De begyndte også at kigge og udvikle behandlingsmetoder i samspil med andre traditioner inden for medicin. Der var stor mangel på ressourcer, og derved endte klosterne med at være tvunget til at afvise de fattige og de syge, som de ikke mente var værdige nok til livet. Udover lægehjælp opstod universitetet også i middelalderen. Ordet universitet kommer af det latinske, som man vil oversætte til helhed. Der var sammenslutninger af studerende og lærere, som normalt fik stiftelse af paven, præsten, kejseren eller kongen. De nød stor uafhængighed og var i realiteten akademiske republikker med eget sprog, egen klædedragt, egne love og domstole. Økonomisk måtte universiteterne klare sig selv, og derved betalte de studerende normalt selv for undervisningen. I en tidlig middelalder var latin i praksis det eneste skriftsprog, og de få skriftkyndige havde lært latin samtidig med læsning og skrivning. Det lå uden for tidens forestillinger, at man kunne erhverve sig boglige kundskaber uden at skulle beskæftige sig med Bibelen, kirkefædre, de hedenske klassikere osv.
I middelalderen begyndte man også at tænke lidt mere fornuftigt og bruge videnskaben lidt mere i form af kirkelig kunst. I arkitekturen begyndte det at blive meget mere med store søjler, og søjlerne brugte man ude på murene, så væggene kunne holde de store hvælvinger af sten. Alle de nye bygningsmetoder, de begyndte at bruge i middelalderen, gjorde det muligt at bygge de kæmpe store kirker og katedraler, som vi kender i dag. De fleste europæere var i denne periode bønder, som levede af landbrug. Det antages, at ca. 90% af befolkningen levede på landet. De fleste bønder var fæstebønder, som skulle aflevere en del af deres produktion til godsejere eller herremænd. De dominerende samfundsklasser var adelen og de gejstlige. Adelen var en flok mennesker med særlige goder og forpligtelser. Mange adelsmænd var selv godsejere eller havde ret til overskuddet fra dem. Adelen var tit rådgiver for kongen i politiske og militære anliggender. De gejstlige er en fællesbetegnelse for præstestanden, som f.eks. præst, provist, biskop, munk, nonne eller lignende. De gejstlige er overordnet set mennesker, som arbejder i kirker eller kirkelige institutioner med en religiøs baggrund. Feudalisme-begrebet bruges især om det middelalderlige europæiske samfund fra ca. 400 til ca. 1500. Da de middelalderlige riger i Europa blev skabt efter folkevandringstidens afslutning omkring år 500, organiseres de med et lensystem. Kongen gav overlod styret af de enkelte dele af riget len til nogle stormænd. De rådede over lenet og dets indtægter. Til gengæld skulle de svæve kongen troskab og hjælpe ham med militær tjeneste. I feudalismen var landbruget det helt dominerende erhverv. Den jordejende klasse, herremændene, adelen, var derfor også samfundets herskende lag. Udover præsterne og biskopperne var der en eksklusiv gruppe i det middelalderske samfund, som forsøgte at stå i mere direkte forbindelse med guddommelige. Munke og nonner udgjorde klostervæsenet, som dominerede indtil 1100-tallet. Klostrenes samfundsmæssige status og funktion havde ændret sig siden deres oprindelse i den senmoderne tid, og de indtog i middelalderen en helt anderledes central position. Munkene var ikke præsteviede, og deres spirituelle pligter var således ikke forbundet direkte med nogen menighed. Frans af Assisi blev født i Assisi i 1182 som søn af en velhavende klædehandler. Hans far ønskede, at han skulle blive en succesfuld forretningsmand, men Frans havde andre ambitioner. Han ville være ridder, og derfor drog han i 1205 mod Aquilin for at tilslutte sig en af tidens krigsherrer. Men efter en drøm i Spoleto vendte han hastigt hjem. Han var svækket og syg, men sygdommen forløste også en spirituel vækkelse. Han begyndte at tage sig af syge og arbejde på genopbyggelsen af forfaldne kirker. Frans fik startet en orden kaldt francikanerne, som lagde vægt på at leve i fattigdom. De begyndte som en ustruktureret fællesskab, men i 1209 fik Frans pavens godkendelse af den første ordensregel. Frans så det som hans opgave at prædike. Hans prædiken havde som hovedformål at sprede glæde og fred. Han var i alle sammenhænge en fredsstifter. Korstog blev meget populært i omkring 11 til 13. århundrede. Korstog er i historisk forstand en serie felttogt, de fleste godkendte af paven. Motiver for at drage for korstog var i f.eks. religiøse eller økonomiske grunde. Den tidlige middelalder omkring år 1095 var en meget urolig tid i Europa. De krigeriske magthavere dominerede samfundet. Krig og stridigheder gik særligt ud over bønderne, der udgjorde hovedparten af befolkningen. Det kunne kirken ikke tolerere. Der blev fra gejstlighedens side forsøgt at få disse stridigheder til at ophøre, men uden større held. Korstogstanken kom derfor på et meget nyttigt tidspunkt, da der på den måde kunne afreageres.
Mange yngre adelssønner blev desuden lokket af de mange spændende muligheder, som følger med et korstog. Særligt i Frankrig gjorde det sig gældende, da den feudale samfundsorden er sådan indrettet, at kun den ældste søn arver et landområde, og dermed lagde det sig ikke meget tilbage at bestille for den yngste søn. Derfor var korstogene en meget spændende mulighed for dem, der ikke havde det store at give sig til i hverdagen. Den sorte pest var en epidemi i 1347, som udryddede cirka halvdelen af Europas befolkning. Pesten startede i Asien, da den blev bragt til Europa via de centrale kulturistiske Karelveje, fordi at der var tætte handelsforbindelser mellem Italien og Vesteuropa, blev pesten meget hurtigt spredt ud over hele Europa. Allerede 3 år efter pestens start blev den udbredt over hele Europa og nåede til Danmark. I middelalderen begyndte man først med at bruge smedejern. Det gjorde, man kunne udvikle pløjen, som blev tungere og holde længere, end de plejede. Man havde tidligere brugt træ, som var meget let og derfor ikke virkede så godt til at pløje jorden op. I middelalderen cirka år 1000 opfandt man både vindmøller og vandmøller. Det gjorde, at man kunne begynde at male korn automatisk med store sten, der rykkede sig inde, så man kunne male korn til mel. I slutningen af middelalderen cirka år 1200 begyndte man også at lave våben, såsom sværd og armbryster, som gjorde det nemmere at skyde præcis for buemændene, da de ikke skulle holde buen strakt ud, men i stedet kunne fokusere på at sigte. Araberne var også begyndt at tage grækernes opgaver med at skrive bøger og opfinde nye mediciner. Men det var ikke det eneste, araberne kunne finde ud af. Araberne begyndte også at opfinde nye matematiske formler og astronomi. Derfor var mange begyndt at oversætte arabiske bøger om til latin, som man kunne bruge på universiteterne.